Buddies for life. Vi kan rulle os græs og om du kan tælle til 10. Det her, ikke? Det er den sygeste mark, altså. Der er græsstrå. Der er masser af græsstrå. Vi ligger og ryger hver dag. Hver dag ligger vi og ryger græsstrå. Og det er bare simple ryger. Det er godt lov for. Det er det bedste ryger for hele verden. Græsstrå. Og især når de er så lange her. Det er sygt. Det er gang. Ja, de gad svin. Wow! Word, man. Sådan er det. Doggy style. Det er sådan her. Yes. Doggy style. Og den her, når jeg kommer ud og slås, så gør jeg bare den her. En til hovedet, en til maven og en til skridtet. Sådan gør man. Så gør vi det, du går en forfra og en bagfra. Er du klar? Everlast. Okay, nej. Du skal stå foran, jeg gør den bagfra. Du sparker ham i skridtet, jeg sparker ham i ryggen. Er du klar? Ja. Sådan der, og så får han den her. Og så får han den der, ja. Og så går vi hjem til mormor og drikker kaffe bagefter. Og ser onside. Jeg skal bare have te, altså. Ja, kan jeg dykke den streetbil, der kommer nu? Streetbil. Kan jeg dykke den? Tjek nu, mand. Så det er streetbil der. Så nu kommer vi ned til der, hvor jeg tager graffiti. Så du skal lige passe på, nu kommer Team Easy-on. Prøv lige ud med her. Det er Team Easy-on. Woohoo! Prøv der, du. Vejens Easy-on. Ej, Easy-on. Nu kommer vi. Giver vi det lige i busken med dig. Yes. Det er så dem, der... Adidas, du skal lige have dine briller på. Der er ikke nogen, der genkender dig. Det var så kan jeg ikke se, hvad jeg optager. Kan du se noget, uden man kan høre din egen stemme bare? Så kan jeg ikke se, hvad jeg optager. Det er så dem, der patruljerer herude, de der to der. Vi kan også holde en break, fordi der kommer en cyklist, vi skal opføre lige om lidt. Kort, Ellie. Tryk lige kort. Kort, Ellie. Ej, det var hende der. Det er hende, der har lagt en flade. Kort, Ellie. Tryk på den røde der.